Husk energiteknik sideliggende for et antiroteret ilium. I det her tilfælde lægger jeg min ene hånd op på IS-linjen. Flæk til hans knæhofte, indtil jeg kan mærke, at bækkenet begynder at tilte baglæns. Gør det her. Strækker det nederste ben. Og mit knæ her skal lægges i mellem hans. Herefter vil jeg jo gerne have, at ilium ligesom bliver trykket tilbage. Så jeg har min ene hånd over hans, eller foran hans SIRS. Og den anden har jeg nede på tuber her bagved, men ligesom min albue peger væk fra mig, så ligesom jeg kan lave sådan en rotationsbevægelse. Det er vigtigt, at jeg ikke har tabt hans knæ, så hans ben er neutral her. Og så beder jeg ham om at trykke sit knæ ned imod mit lår, det lår, der vender hernede, det vil sige den der vej. Så du trykker knæet nedad. På den måde laver han en antagerrotation mod min modstand. Så tager han en dyb indånding og puster ud og slapper af. Og jeg kan så rotere rundt. Ny position. Spænd knæet ned mod mit ben. Den spænder altså den der vej nedad. Og jeg bevæger dyb indånding. Og jeg bevæger hele hans ilium baglæns. Med at bruge mit ben som en vækstansarm. Trykker på tuber indad. Og trykker på SIRS tilbage. Teknikken laves også, ligesom alle andre, 3-5 gange.